Henriette har fødselsdag i dag. Det er da helt normalt, men der er noget temmelig sært, jeg bliver nødt til at sige, for jeg kan ikke holde det tilbage. Henry er en hamster op i numsen, en meget farlig ninja-agtig en. Det er faktisk helt utroligt, hun kan rumme den, for der er noget temmelig mærkeligt ved en. Den har en iPad 2, 15 lille batterier og en babybåd med derop. Når Henriette synes godt nok, det var lidt vildt, men hun nævnte ikke at sige stop. Jeg tænkte, what? Hun er gak, helt syg i hendes hoved, da hun sagde det den første gang. Men da Iben stak armen ind og hæv den ud, skreg jeg vildt, for jeg blev fandme bange. Jeg havde da ikke troet, at nogen kunne have en hamsterbone op i numsen. Jeg fik da et chok. Og så en iPad, en badebold og 15 hylletræer, som om et ikke kunne være nok. Henry er en hamster op i numsen, en meget farlig ninja-agtig en. Det er faktisk helt utroligt, hun kan rumme den, for der er noget temmelig mærkeligt ved en. Den har en iPad 2, 15 lille batterier og en babybåd med derop. Henriette synes godt nok, det var lidt vildt, men hun nævnte ikke at sige stop. Nu ved du alt om ninja-hamsteren, nu ved du hvor den bor. Men hvis du tror du så er forberedt, så tag dig i jagt, for det er vildere end du tror. Den har ninja-stjerner og ninja-sværd, den er i ninja-uniform. Den kaster badebolden efter uskyldige folk, og pas på, for bolden er enorm. Henry har en hamster op i numsen, en meget farlig ninja-agtig en. Det er faktisk helt utroligt, hun kan rumme den, for der er noget temmelig mærkeligt ved en. Den har en iPad 2, 15 hylde batterier og en babybåd med derop. Henriette synes godt nok, det var lidt vildt, men hun nævnte ikke at sige stop. Henry er en hamster op i numsen, en meget farlig ninja-agtig en. Det er faktisk helt utroligt, hun kan rumme den, for der er noget temmelig mærkeligt ved en. Den har en iPad 2, 15 lille batterier og en babybåd med derop.